godt lide iskage. Men Yuki, du må fokusere på kortene. Fokuser! Jeg finder Joey! Nej! Det er ridderen. Han dør. Nu. Så du tror, du kan ordne mig. Jeg giver dig bare. Nej. Han gør ej. Du ved. Nej. Jeg har meget større planer end dig, dit jumsedyr. Hilsen Master! Du er en ged. Haha, det er flammekrigeren. Du skal dø. Og det her, det er et spillekort. Nu dør du. Han nu bliver din kriger brændt. Jeg vil næsten tro, det er ulovligt. Havsøs, kom væk! For helvede, vi kan ikke komme ud herfra. For helvede, der er hegn over det hele, altså. Hvad fanden skal vi gøre? Du er ged. Du er en ged. Ja, jeg vidste det. Se, gedkort. Ja, det var derovre. Du er en... Let's go, Master. Forsvinder i en spiral. Og her kommer den sorte drage. Kan Yuki nå det? Kan han vinde? Man tror det næppe. Det er spørgsmålsand. Jeg er emo. Det er de ultimative rene af lys. Hvad har du dog? Nu har jeg det. Det er en plan. Men hvad? Det er dødsuret. Stopper den? Ja, den stopper. Nu laver han det mægtige time attack angreb, som gør en drage 2000 år ældre. Og så dræber Yuki. Han har udviklet sig. No. Og her er det snart på plads. Og der skal jeg stærkt til høst.dk. Sjov side, når du har brug for en daglig pause. Aldrig. Billedkunst. Okay. Vagina.